Jeg har i dag valgt at tage Emma med. Emma, min skønne bonusdatter på 11. Hej. Emma, jeg kommer lige til at se, hvad... Vi har der ens trøjer på. Gud, det har vi sgu. Gud, det har vi. Det har vi. Ja. Ja. Og hvorfor har vi egentlig det? Men det er fordi, at... At vi gerne vil have hund, ikke også? Ja, vi vil rigtig gerne have hund. Ja. Men det må vi ikke. Nej. Vi har en hård. Jeg har en hård mand, du har en hård far. Ja. Men så har vi besluttet os til, at vi skal nok få den hund ind alligevel. Er det ikke sandt? Jo. Ja, så hvad skete der? Den er så sød. Se de her. Ja, så vi er meget glade for de her 2 hunde. Ja. Og vi har ikke kun fået en. Vi har fået 2. Vi har fået 2 hunde. Vi har fået 2. Ja, Jeg er simpelthen 200. det lykkeligste barn i verden. Ja, jeg er den lykkeligste bonusmor. Og så sidder du og spekulerer på, du kunne også godt tænke dig at få hund. Det kan jeg godt forstå. Vi indrømmer, vi er sponsoreret af Mille. Mille Gorte, der også lige laver de her vipper. Gør det helt vildt fantastisk. Jamen, men har også lavet sin egen webshop. Hun er også bare sød. Altså, hun er virkelig et skønt menneske. Ja. Alt koster under 300 kroner. Har du lyst til at se mere fra Mille bygorte.dk, så se på bloggen, så henviser jeg dertil. Og Emma, det var så hyggeligt at have dig med. Men nu skal vi ud af lufthunden. Kan I have det godt? Hej!